Ej, det der bunden, er du helt sikker på, at den rammer bunden? Er du helt sikker på, at der er en bund? Nej, det fortsætter til en bund jorden. på bunden. Okay. Har bunden en bund? Og så helt i. Det er lækkert. Ej, nu bliver det helt brun vandet. Ej, gå væk. Du står på bunden! Og det bobler bare op af broen. Cecilie! Jeg synker. Okay. Cecilie? Jeg har ikke lyst til at hoppe. Dit hår er helt brunt! Dit hår er helt... Nej, så... Okay. Ned, 1, 2, 3. Smukt, Rebecca. Du er en teamfighter. Jeg kunne ikke se noget af mit tøj. Jeg kommer op, den er så ulækker.